Fjerritslev Gymnasium Adventure College er for dig, der ønsker en STX-uddannelse i et helt nytænkende og fleksibelt undervisningsmiljø, hvor Adventure Race, undervisning og et helt unikt træningsfællesskab bliver omdrejningspunktet i din hverdag. Du får muligheden for at udvikle og dygtiggøre dig fagligt og sportsligt sammen med andre unge, der brænder for det samme som dig, og med vejledning fra et topmotiveret underviserteam. Du kan bo hjemme eller flytte i helt nyrenoverede studieboliger på Åbybro College. Hvis du for eksempel går på efterskole nu og synes sammenhold og fællesskab er fedt, er college lige noget for dig. Tag dine venner med og forlæng efterskoledrømmen bare lige med en sej ungdomsuddannelse. Jammerbugtens unikke naturomgivelser giver den perfekte ramme for en aktiv hverdag lige uden for døren til gymnasiet. Du vil på studieretningen med samfundsfag A, matematik B og idræt B komme på aktive studierejser på alle tre årgange, og der vil derudover være masser af sociale og sportslige arrangementer, du kan deltage i weekenderne. Er du klar på storslået eventyr og masser af fysiske og psykiske udfordringer, så er Fjerritslev Gymnasium Adventure-linjen studiet for dig. Kig ind på fjerritslev-gym.dk og læs mere. Ring på 96 50 51 00 eller gå ind og like vores Facebook-side.